er Diablo. Hele Sydfyns Radio. Intet morgenbord uden en ny dag på Diablo. Og så skal vi til noget, som jeg i den grad har savnet, nemlig at have besøg her i studiet af nogen, der fortæller om, at nu er der snart fest og farver og koncert. Og det er der her til morgen. Det er Mads Steffensen, der er booker på Spillestedet Harders Corner. Velkommen til. Godmorgen. Og du kommer jo med, om ikke fuld program, så i hvert fald en godt ladet programpistol med masser af koncerter på Spillestedet Harders. Mm. Det skal vi tale om lidt senere, men først bliver jeg altså lige nødt til at høre. I lukkede der i mod slutningen af december, har lukket siden. Hvad er der så sket i Møllergade i lokalerne siden? Jamen, vi har gået og ventet og ventet og taget en dag af gangen, og så har vi arrangeret en masse ting, som vi måtte tage væk igen, og så har vi renoveret lidt og gjort masser af rent og gjort klar til at åbne, når vi nu kan åbne. Og det der med at renovere, det er jo normalt, så på Harders, der har I jo altså en stor flok af frivillige og interessenter og folk, der kommer og hjælper. Det har ikke været helt så nemt på grund af forsamlingsforbuddet. Nej, det har det ikke. Det har været 1-2 mand ad gangen, der har været forbi og hjælpe med at brække noget gulv op og male lidt og sådan noget. Vi har jo ikke kunne invitere dem alle på én gang, så det har været sådan meget sporadisk. Og hvor langt er I så med renoveringen af caféområdet? Vi bliver færdige til, at det er klar, når vi åbner til første koncert den 6. maj. Yes. Nu må du rette mig, hvis jeg har fejl, ikke? Men jeg oplever lidt Spillestedet Harders ikke bare som et musiksted, men også som en bevægelse, altså en organisation med en masse, der har meget på hjerte og ligesom føler for Spillestedet Harders. Og selvom corona jo er skidt for rigtig mange ting, så ser vi jo også nogle gange, at det også kan noget der med at få folk til at rykke tættere sammen i bussen. Ja. Altså det er i hvert fald sket, føler jeg, sådan på landsplan mellem vores kolleger i spillestedsverden og festivalerne, agenterne, artisterne, helt ned til alle lydmændene og ja, dem i det sorte tøj, der kører turbusserne osv., at vi ligesom har rykket tættere sammen, fordi vi alle sammen har fået et ordentligt gok i nøden, og rigtig mange af de der artister, som vi alle sammen er afhængige af, står lige pludselig uden noget at lave og har ikke nogen penge, og nogle af dem har taget job som pædagog og så videre, ikke? Så det har fået et ordentligt slag. Ja, fordi jeg var for mange år siden, havde jeg fornøjelsen af at være stagemaster på Vi-festivalen, ikke? Og der kan jeg huske det med, at det gik op for mig det hele, var som den der Olsenbande-film inde på Det Kongelige Teater, hvor skuespillerne hader musikerne, og musikerne hader dirigenten. Ja. Og man tænker, jamen altså, det er jo den samme festival i en del af, men er der ved ligesom at komme opblødning i det, hvor man siger, ja, vi er nødt til at bryde grænserne ned. Vi er nødt til at sige, at vi skal i samme retning. Det synes jeg, der er. Der har været nogle uheldige sager med nogen, der har sagsøgt nogen og sådan noget. Så det er sgu nok svært at undgå, når folk er presset, som de har været i de her situationer. Men jeg føler generelt, altså agenterne har jo samlet sig i en organisation, og det har de aldrig haft før. Altså en fagforening, de har lavet, ikke? Og det betyder, at de ligesom har organiseret sig på en anden måde og forberedt sig bedre, hvilket gør, at dialogen er mere saglig, og man får kigget på hinandens behov og sådan noget der, ikke? Så det synes jeg. Noget af det, der har været talt meget om i branchen, er jo altså i hvert fald sommerpriserne efterhånden har nået et niveau i Danmark, som er urealistisk, ved mindre man er en af de helt store festivaler. Tror du også, det er noget, der kommer til at blive lavet lidt om på det med, at det måske bliver lidt mere tilgængeligt også for mindre spillesteder at få fat i de store artister? Det har jeg svært ved at sige lige umiddelbart. Jeg tror, det der er lige for tiden, som også var sidste år, det er jo sådan noget med, at så tager man ud og spiller solo eller duo eller i mindre setups. Okay. Og så kan man få det lidt billigt. Jeg tror stadigvæk, hvis du er oppe, der er jo de der store produktioner, de koster jo penge. Ja. Altså, så skal du leje ekstra lys ind, og du har lysmand. Og men det var sådan noget med, de steg 30-40% på en 5 år, ikke? Så, altså. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Og men det er jo i takt med, at det har været i takt med pladesalget, ikke? Ja, at man har solgt meget mindre, og streaming giver ikke en skid. Ja. Så der har man været nødt til at skrue på en knap et eller andet sted. Det er ligesom i Thailand, der siger, vi har kun halvt så mange kunder, så må vi sætte prisen dobbelt højt op. Ja, jamen altså. Nå, lige om lidt, der skal vi til det dejlige. Vi skal høre om, hvad det er på plakaten, når I går i gang her i maj måned. Lige en dag, en artist, som I jo havde open air, eller open parkeringsplads koncert med, for ja, det er et godt stykke tid siden, et års tid siden, vel? Dofa? Ja, hun kommer jo 5. juni, ikke? Ej, på Harders. Dejligt. Her er hun i din radio lige nu med Happy For Me. Changing like the seasons. Her til morgen har jeg besøg i studiet af en, som jeg er ved at kopiere lidt. Det er Mads Steffensen, der er musikbooker på Harders. Og du har altid haft dit flotte lange hår. Det er jo også for. Ja, det er flot. Hvad synes du om det? Jeg synes, det klæder dig rigtig godt. Er du ærlig? Ja, det er jeg faktisk. Jeg kan mærke her på kontoret halvdelen
Alene, når jeg spørger, kigger væk og sådan får flakken øjne. Ja, jeg kan godt lide hår. Ja, altså du ved, det er lidt det der med, if you can't hide it, put a spotlight on it. Og, helt sikkert. Når man jo ikke kommer til frisøren alligevel, så. jeg må peppe op med noget andet, ja, i tiden, ikke? Jeg kan fortælle, at Mads har en rigtig, rigtig flot skjorte på. Men er det guld, løver, eller? Ja, sådan nogle leoparder eller panter. Ja, eller det er op til fortolkningen. Ja. Når I slår dørene op her i maj måned, så bliver det, kan man sige, med to setups. Det ene setup, det er koncerter inden for, hvor spillestedet har der. Der kan kun være 50. Så håbet er jo altså, at rigtig mange af dagene byder på godt vejr, så I kan holde det udenfor. Mm. Det håber vi på. Vi har en aftale med Frama Music om at sætte en scene op i går omkring 1. maj. Og den skal sådan set blive stående indtil september. Sådan så vi alle de arrangementer, vi har, mens vejret i princippet er godt, der har vi mulighed for at rykke ud. Og noget af det vil vi arrangere, så det er udenfor. Ikke? Men hvordan sådan rent praktisk bliver det? Altså sådan, så sælger I, kan man sige, kun på forhånd billetter i forsalg, altså til de 50, som I ved, I kan have indenfor? Ja, det gør vi. Bortset fra, når vi nærmer os sommer, altså sådan noget midt juni-agtigt, så tør vi godt regne med, at vi kan være udenfor. Ja. Men ideen er jo så, at I hvert fald her i maj måned, at I så, kan man sige, nærmest på dagen siger, vejret holder. Og det vil sige, at de 150 ekstra billetter, der så kan sælges, når det er i gården, det er simpelthen dørsalg. Ja, det bliver sådan ad hoc billetter, ikke, som folk kan få i døren. Altså nu vil jeg ikke være negativ, det er fredag alting, men altså, det danske vejr er jo ikke altid lige til at stole på, så jeg tænker, hvis der er nogle af de navne, vi skal snakke om lidt, man rigtig gerne vil se, så er det måske en god idé at komme ud af starthunderne og få booket billet, så man er sikker på os, hvis det er inden for at få set den. Det er det helt sikkert, ja. Og jeg tænker, lad os bare kaste os ud i det. I må åbne fra den 6. Jeg ved, I barsler med at have nogle ting klart der, men allerede nu, så har I en del koncerter, som jo er flyttet. Ja. Og det går i gang den 7. 7. maj, der er det The White Album. De tre langskæggede drenge, der kommer, har været nogle gange. Den 8. maj er det Kalaha, sådan noget meget dansevenligt jazz groove, men som har besøg af en tyrkisk sangerinde, der hedder Hilal Kaya. Er der sådan lidt verdensmusik ind over det? Ja, det er det. Ja, helt sikkert. Meget dansevenligt. De spillede også til vores jazzfestival for et par år siden. Ja. Og så har vi Mathilde Falk den 15. maj. Og igen kan jeg sige, at vi arbejder på at fylde programmet lidt ud. Ja. Sådan, så der kommer til at ske en del i den her kommende tid, når vi åbner. Ikke? Tom Bjerg, lokalt, den 27. maj. Morten Christensen fra Odense, lige har udgivet album, kommer den 29. maj. Og så er vi, nu kigger jeg lige ned på min liste her, så er vi i juni, der kommer der Ice Age, et scoop. Det håber vi også at kunne lave i gården den 2. juni. Death Machine den 4. juni, og Dofa, som vi lige hørte, den 5. juni. Ja. Og som sagt, så er der kun 50 billetter lige nu. Vi ved ikke, hvordan restriktionerne helt er. Det kan være, der bliver lempet lidt op, så vi kan få nogle flere, men vi har faktisk ikke fået at vide endnu, hvordan vi må genåbne. Så lige nu er meldingen, altså hvis du er rigtig glad for nogle af de navne, der lige blev nævnt her, så er det altså med at sikre sig billetter til spillestedet Harders. Så er du sikker på at komme med, hvis nu koncerten rykker indenfor? Det er ikke, altså, jeg håber jo også på godt vejr, det er jo ikke sådan. Vi skal lige have det god musik, og så taler vi videre om programmet for spillestedet Harders her i foråret, men først lige Justin Bieber, og her er Hold On. Klokken er blevet 18 minutter over 8. Godmorgen. Har jeg hyggeligt besøg i studiet fra spillestedet Harders. Det er Mads Steffensen, der blandt andet er musikbooker, for jeg ved, du er lidt af en blæksprutte på Harders, som det jo er sådan nogle steder. Ja. Udover det, så er det jo altså selv udøvende musikere med rigtig mange ensembler. Jeg kan ikke lade være med at tænke på det der med, hvordan er det altså at skulle spille indenfor på Harders og ude i gården, og så kun vide det med måske en halv dags varsel, som det jo bliver tilfældet. Hvordan er det som udøvende musiker, det der med at ikke vide, om man sidder under åben himmel eller i et dejligt rum? Altså som udgangspunkt, altså med mindre at det er et udfordrende vejr, man skal spille ude i, hvis det er fint vejr, det hele spiller, så er det egentlig ikke noget problem, fordi at arrangør har jo tænkt over, at anlægget passer til at spille udenfor, og sådan lydmæssigt burde der ikke være nogen forskel, kan man sige. Der er flere publikummer udenfor, end der kan være indenfor. Så det er helt klart et plus. Nu tæver du i tynderne, og jeg tænker, der er ikke så meget, der skal justeres og stilles på og tunes, men er der noget med strenge og sådan noget, at de opfører sig sært, når det er varmt, og det bliver mærkeligt? Ja, altså meget ved temperaturskift, det er der, det sker. Det er det sådan set også med trommerne. Altså, okay. det er jo træ. Og så er det, okay, og så det lyder simpelthen anderledes, efter dukken er faldet? Ja, helt klart. Ja. Altså, det, hvis det går fra et tom rum og bliver, eller et koldt rum og bliver båret ud i solskin, og den anden vej rundt sådan hele tiden. Altså, det kan naturlige materialer ikke holde til, kan man sige.
Så der sker altid noget. Hvad kan man så? Skal man så bare vende sig til ens trommer lyder anderledes? Eller er der, kan man også stille på dem? Eller? Ja, man stemmer jo omkring lydprøver og sådan noget. Ja, ikke? Så kan man stemme, og hvis det så er et heftigt vejr, så kan det sagtens nå at ændre sig, inden man skal på scenen igen. Så må man håbe, at lydmanden er vågen. Og vi krydser jo altså trods alt fingre for, at det bliver en rigtig dejlig sommer. Jeg skal sige, den her sommer ligesom sidste år, jamen, der har I jo åben hele sommeren kører igennem. Det har vi, og vi starter jo sådan set allerede op. Vi har jo også, kan jeg se her, jeg lige glemte at sige, vi har China den 12. juni, Niklas Knudsen, guitarist med hans soloprojekt den 17. juni, og The Blue Van den 19. juni. Og så er der lige kommet nogle nye ting, som jeg ikke helt kan afsløre nu, som ikke er offentliggjort, men som kommer i den weekend, hvor vi plejer at have jazzfestival. Den sidste weekend i juni, der kommer nogle fine, store ting. Og så hele vejen i løbet af sommeren. Vi er ikke gået i gang med at booke det helt endnu, fordi vi ikke helt ved, hvad og hvordan, og restriktioner og alt sådan noget. Men jeg oplever, det må du også gøre, for jeg ved, du har også dit eget pladeselskab, at der er utrolig mange nye på scenen i øjeblikket i det sydfynske. Der er rigtig, rigtig mange. Jeg ved ikke, om det er på grund af corona, de har haft tid. Men som er ude med nyt materiale, så jeg tænker, der er vel også mere at vælge mellem i øjeblikket det lokale, ikke? Jo, det er der. Altså i det hele taget er der rigtig meget at vælge imellem. Og der er rigtig mange jo, der vil ud og spille. Altså folk er jo sultne, så der skal ikke så meget til at lokke folk ud i de her tider. Og det er jo, det skal vi jo udnytte, men vi skal også respektere, at de også skal have noget for det, ikke? Ja. Så det vil sige, at de sidder bare på spring. Man skal bare ringe og sige, kan du komme? Er der nu? Ja, og i mange tilfælde har de allerede sagt ja til mange ting. Ja. Og arrangeret mange ting selv, fordi det har man jo også været nødt til. Ikke? Så det kan også godt være, at man løber ind i, at den her weekend er der pludselig ikke nogen, der kan, fordi de har selv lavet et eller andet. Ikke? Ja. Så man skal tænke sig godt om. Hvis man nu har fået blod på tanden og tænker, jeg skal da være en af de i hvert fald 50, der får lov at se koncerten, uanset om det så sner i juni, som det jo godt kan. Hvordan køber man billetter til tingene? Billet.dk. Søg på spillestedet Harders, eller den artist, man vil se, eller via Harders Facebook. Der ligger alle Facebook-eventsene ind under begivenheder. Vores hjemmeside, harders.nu, der ligger også alle koncerterne med billetklik-link. Og det vil sige, at når man køber billet, så er man altså sikker på at komme med, også selvom det bliver, kan man sige, det mindre setup inde på spillestedet. Og så kan man jo altså også tage chancen, som ved i gamle dage, når man skal over med færgen, og så håbe på, at det er godt vejr, der er ekstra dørsalg. Ja, det kan man. Det var dejligt at på besøg igen, Mads. Det er lang tid siden. Ja, det er det. Godt at høre, det går godt jeg på Harders. Jeg igen. Ja, gør endelig det. Nu skal vi have skubbet gang i koncertsæsonen. Tak fordi du kom, og så held og lykke med koncerten. Tak skal du have. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.